Ved du, han har sådan nogle specielle nogen, han kan tit på i et år. Uden at Nej, tage jeg kan lige ud. få 2 uger. Nå, men findes, er det ikke rigtigt, at der findes nogen, man kan have på i et år? Så? Der findes nogen. Det er bare dyre. Ja, ikke også? Er du med det? Man kan få nogle linser, der du kan have på i et år. Og ikke tage dem ud før om et år. Fuck, hvor nice. Nej, Jacob. Du rører snart de der. Ja, det gør du. Jeg skal nok se tilbage. Fanden sidder i Ja, du er så bange, Bugs. Jamen, vi keder. Er du værd, Jacob? Det er jo ikke sjovt. Nej. Fuck, du har et lys hud lige nu. Hvor er han henne? Hvor er han henne? Ind i vores hus. Nu kommer han ud. Jeg kan se ham. Jeg kan se. Så bliver han sur, hva'?